Så er vi tilbage. Det er mange timer siden, jeg har lavet sidste video. Det er, jeg ved ikke, 6 timer, et eller andet, siden jeg har lavet sidste video. 7 timer, et eller andet. Det er faktisk mere. Men altså, jeg har ikke haft mulighed for at lave video nummer 2 tidligere. Det passede ikke så godt, men nu er vi tilbage. Det kan også godt være, at der kommer en til video i dag. Hvis der nu er en mount, here we go i dag. Det kan godt være, at den kommer senere i dag. Det kan også være, at den ikke kommer. Der kan være hvad som helst. Det ikke. Lad os se, hvad der sker. See, learn, see, baby. Hvad der skete siden sidst, ikke? Ja, det er så nok det samme her, men vi kører lige, vi ser, hvad der står, ikke? Vi ser, hvad der står, ikke? PSG og Leipzig, de har vi dækket, eller Tottenham har sagt nej til PSG og nej til Leipzig, jeg kan slet ikke snakke, vel? Og det er Milan, som fører, ikke? Milan har lavet en improve bid i den her uge, og de presser på for at signe ham. Skal vi se, hvor gammel han er? Marcus Thuram. Skal vi se, hvor gammel han er? Hvad gør man? Hvad så? Nå, okay. 25. Okay, han bliver så 26 år. Okay, det er ikke dårligt. Han er ordentlig høj, med 1,92. Det er så... Det er varme tider, ikke? Og jeg spillede i... Ja, det kan jeg ikke sige det her. De to navne kan jeg ikke sige. Men jeg spillede i Gladbach under rampen, og så har han fået 10 landskampe på Frankrig. Det er jo ikke... Altså... Det er ikke så dårligt igen. Franske landshold, det er jo... Shit, mand. At komme på det hold, det er jo... Ja, det var sindssygt, ikke? Så ja, Thuram. Milan, de støder ikke. Okay, Inter har også joined racet. Okay. Så både Inter og Milan støder. Okay. Inter har lige mistet Diego til Fenerbahce. Hurtigt videre. Så er der ham her, Cher, et eller andet Indoor. Jeg ved ikke, hvordan man siger det. Altså igen, undskyld, hvis jeg ikke ved, hvordan man udtaler, vel? Så ham skifter til PSG. Men det er jo det er jo noget, vi har vist i en måned. Det er ikke en exclusive story, Romano. Du skrev også for en måned siden. Så det er ikke exclusive, det er bare noget pisse, han skriver her. Ej. Fra 2004, skifter fra Benfica. Kender ham ikke? Vi må se på det. Ej. Det finder vi ud af, ikke? Og det eneste tidspunkt, vi nogensinde kan se PSG, det er jo, at hvis de rammer Champions League. Hvis de rammer Champions League, så kan vi se det, hvis det er en spændende kamp, for eksempel. Ikke? Vi ser jo aldrig nogensinde PSG i gruppen PSG mod et eller andet lort. Det ser vi jo ikke, vel? Altså, det er ikke der vi kan se PSG, hvis det er relevant. Sidste år, der så vi mod Bayern i gruppen, for eksempel. Okay, det var relevant, ikke? Nej, var det Bayern i gruppen? Nej, det var sgu ikke Bayern i gruppen. De mødte et eller andet i gruppen. Juve, så var Juve i gruppen. Ja, Juventus i gruppen. Ja, og så vi dem mod Bayern senere, hvor de røg ud, ikke? Så vi ser PSG så lidt som muligt. Vi kan godt se det, hvis det er relevant i Champions League. Men det skal være relevant, ellers ser vi det ikke. Man ser jo ikke, altså du ser ikke den franske liga for at se PSG, det er ingen grund til, hvad? Okay, Brian, Brighton, ny målmand til Brighton. Har de ikke en lækker mis egentlig? Hvad fanden var han hed? Jeg glemmer bare, hvad han hedder. Shit, man, han var sgu da rimelig lækker, var han ikke? Nå, Brighton har i hvert fald fået en ny målmand her også, ikke? Ja. Så Time for Medicals, han hedder Bart Fabrycken, kender ham ikke, så ja, man skal jo to gode målmænd, men det er at det der mandmålmand, det er altid lidt kogt, ikke? Hurtigt videre, ikke så spændende, Benitez er tilbage som træner, skal se, hvordan der træner Benitez. Nej, Benitez, skal se, baby, han er der træner alle steder, skal vi se. Mest kendt for Liverpool-tiden, ikke? Skal vi se, han er 63 år gammel, ikke? Han har været træner for Real Madrid U17, og så Real Madrid assistent, og så Real Madrids andet hold, Valladolid, Osasuna, Ekstrem, det ved jeg ikke, hvad jeg er. Det har jeg hørt om, det der Ekstrem, men lige meget, han spørger lige over, ikke? Tenerife, Valencia, jeg tror faktisk, han vandt det mesterskab med Valencia her, tror jeg faktisk, han gjorde. Det tror jeg faktisk, var det år, hvor Valencia vandt mesterskabet. Liverpool, Inter, Chelsea, kun midlertidig Chelsea, det kan jeg godt huske. Napoli, Real Madrid, ultrakort, Newcastle, og hvad fanden er det her? Det er kinesisk, og Everton, så han har virkelig, shit man, han har været alle steder henne. Han har virkelig været, shit. Og så karrieren her, der har han ikke været helt så varm. Parla, har aldrig hørt navnet før. Parla og Linares kender jeg heller ikke. Ja, okay. Så ja, Benitez, han er tilbage til Vigo. Han var tæt på at få Leicester-jobbet for nogle måneder siden. Det må så være efter de rykkede ned. Det kan også godt være, at for få måneder siden, så kan det også godt være, at det var i stedet for, at han kunne komme ind
Jeg ved ikke, om der kom, nu kan jeg ikke huske ham, der kom ind i stedet for Rodgers. De fyrede Rodgers jo for at prøve nedrykning. Det lykkedes ikke. Så fint nok, Benitez, han er ikke så varm i gamet mere, vel? Det er jo din unge træner, der er varm, ikke? Og ja, så er det her. United har fyret det tredje bud af på Mount. Det var ligesom det, videoen tidligere skulle handle om. Mount har fyret tredje bud af på Mount. 50 plus 5 i alderen, så ikke? Som forventet, ikke? Og det er nogle bedre terms i, hvornår de betaler, og hvor meget de betaler, og hvornår og så videre. Man betaler over flere år, for de har ikke råd til bare at betale noget som helst. Ja, det er det helvede, ikke? Mount, han er meget clear med Chelsea. Han signer ikke nogen nye deal. Han vil gerne skifte til United. Hvorfor vil han gerne skifte til United? Ja, det ved jeg egentlig ikke. Jo, altså, der er Champions League i United, men altså, han har været i Chelsea. Var det 18 år, han har været i Chelsea? Så den er sådan lidt mærkelig, men okay. Han vil skifte til United. Det er klart, hvis man er Chelsea-fan, så kan man nok ikke være helt glad for den her. Det er man nok ikke. Men der er store udskiftninger i gang af Chelsea. Der er mange, der ryger ud. Mange nye, der kommer ind. Det bliver meget spændende at se Chelsea's nye starterstilling i nye år. Det gør det, ikke? Det bliver spændende, ikke? Vi kører videre, ikke? Og Mount igen, det har vi set med Mount. Så nu vil vi se, om den er færdig i dag. Altså, jeg ved ikke, hvor lang tid Chelsea skal bruge på det. Der står også, at United er klar til at gå væk fra dealen, hvis de ikke accepterer den her. Han har et år tilbage af kontrakten, Chelsea. Han har et år tilbage af kontrakten. Han kan skifte gratis næste år, så 55 millioner. For en, der gerne vil skifte næste år, ja, den bliver de nødt til at acceptere. United kan jo ikke gå op til 70 eller et eller andet. Det går jo ikke. United, så mange penge har de heller ikke på budgettet, vel? Så ja, det må de nok acceptere, det her Chelsea. Ellers så får de ikke nogen penge for om, i hvert fald for United. Så kan de, som sagt, så kan de sælge dem for 40 til Liverpool, for eksempel. Der kommer Liverpool ind og hapser den 100%, ikke? Det gør de. Så ja, de skal passe på Chelsea, at de ikke fucker op. Men det er jo stadig United, man dealer med dem, og United er jo en amatørklub på transfermarkedet. Det ved vi jo, de kan jo ikke finde ud af at agere på transfermarkedet. Det kan de ikke. Så ja, jeg håber bare, at den går hjem den her, fordi Ten Hag vil gerne have ham, ikke? Og så må vi stole på, at Ten Hag kan ved, hvad han laver. Og Mount, han skal jo komme ind. Altså Mount er jo tiltænkt en plads i starterstilling i stedet for Eriksen. Altså, Eriksen, han glemmer Eriksen. Men han kan jo ikke løbe så meget, vel? Det kan han ikke. Så jeg forventer egentlig, at den her sæson, Eriksen, det nok bliver hans sidste sæson næste sæson i United. Det bliver nok den sidste sæson, og så er han nok permanent på bænken. Jeg forventer også, at han kommer til at starte. Hvis Mountain bliver sejren her, forventer jeg, at Eriksen ikke starter særlig tit inden. Eriksen vil ikke komme på holdet i nogen topklubber. Han vil ikke komme på holdet i Real. Han vil ikke komme på holdet i Barca. Han vil ikke komme på holdet i City. Han vil ikke komme på holdet i Liverpool. Det ville han ikke. Han vil ikke komme på holdet i Bayern, fordi han kan ikke løbe solen sort, Eriksen. Det kan han ikke. Derfor vil han ikke starte ind. Han kunne godt være i truppen i de klubber, ja. Men han er ikke, hvad han har været, Eriksen. Han er stadig god på bolden. Han er rolig på bolden. De kommer op og presser ham osv. Ja, der er en god Eriksen. Han kan altså ikke løbe tilbage i banen. Vel? Spillere skal jo også kunne arbejde begge veje. Og det kan han ikke, Eriksen. Vel? Så du skal jo have en mand. Du skal have midtbanespiller, som kan løbe fucking hjernen ud, ikke? Og det kan Eriksen ikke, men det kan Magen så, ikke? Så ja, det er derfor, at de gerne vil have Magen i stedet for Eriksen. Eriksen kan også spille en del kampe næste år, ja, det skal han. Ja, det er jo ikke, det er jo ikke Tottenham Eriksen, der spiller mere, vel? Det er det ikke. Det er noget andet efter, at han faldt om. Det vigtigste er jo ikke, hvor godt han spiller, det vigtigste er jo, at han ikke døde på banen for 2 år siden. Det er jo det vigtigste, ikke? Så det er Magen, der skal ind og afløse Eriksen. Han er 100 på, han kommer til at være foran Eriksen i køen. 100, det er 100 på. Ellers så sejrer de ham. Ellers så sejrer de ham ikke. Så sejrer ikke Magen til at få sted på bænken, men han skal i startopstillingen, ikke? Så det er Bruno, Magen og Casemiro, ikke? Som starter ind. Det går ud fra. Du kan også se, hvordan de tager Eriksen ud hver gang efter 63 minutter eller 60 minutter. Hver gang, så kommer Fred ind, du ved, ikke? Så ja, Magen igen, ikke? Og Juventus og Lille, de arbejder på Timothy Vea, det ved vi godt, det snakker vi om tidligere. Og ja, det her det er jo rigtig ulækkert, ikke? City Group, ikke? Det der, de har de der 10-11 klubber, hvor meget det er. Så de er i gang med at beslutte, hvor han skal spille sammen med spillere. Så de skal med snakke om, hvor han skal spille, i hvilken i deres egen klub. Eller bare, altså det er virkelig ulækkert, det her City Group. Det er ikke én klub, der er i gang med at bestemme hans fremtid. Det er ikke én
det er ikke en klub, der er i gang med at beslutte det. Det er bosserne, som er i gang med at beslutte, hvor han skal hen. Altså, det er virkelig underligt. Det er virkelig underligt. Fodbold er... Fodbold, mine damer og herrer, man skal huske på, fodbold er kun underholdning, ikke noget andet. Det er helt kvalm med det her, ikke? Altså, det svarer til, forestiller, hvis FCK, de ejede 11 klubber. Prøv at forestille det. Det er også mærkeligt, ikke? Det havde virkelig været mærkeligt. Men sådan er det, man ikke kan sige det. Sådan er det, ikke? Ja, og så er det stadig Caicedo. Ja, ikke? De har ikke budt endnu, men igen, den havde vi også tidligere, Romano, så forstår ikke, hvorfor den er der igen. Ja, Romano, han taber lidt uden Romano. Det er hele tiden det samme. Der er ikke noget nyt med Caicedo, men han tweeter den alligevel. Der er ikke noget nyt, for prøv at se her. Der er 5 millioner, som har set. Men det er bare et retweet. Så det er en, han har skrevet før, den her. Ikke? Samme informationer hele tiden. Ikke? Det kan godt være lidt kedeligt nogle gange. Ikke? Sean Paul, et eller andet, ham kender ikke. Trigger release-klausulen med Hertha Berlin. Okay, det kan vi ikke tage os. Vi kan ikke tage os af, hvad der sker i Hertha Berlin, vel? Og her er den. Tonali. Den er complete. Tonali til Liverpool. Vi lavede faktisk video med i går, ikke? Titlen i hvert fald, ikke? Tonali, den er sikker. Newcastle. Der stod den anden dag, at Newcastles transferbudget, det kun var 75 millioner. Så det var i hvert fald ikke rigtigt, fordi Newcastle skal nok være mere aktiv på markedet. Så hurtigt går det her. Newcastle for nogle år siden, tæt på nedrykning, og nu min damer her med uendelige penge fra Saudi. Det er verdens rigeste klub, Newcastle, sammen med Al-Nassr og så videre, ikke? Som er ejet af den samme missekat. De er nu ude og fyre den af, køber Tonali, og den blev lukket. Så hurtigt her. Så hurtigt blev den lukket med Tonali. Det tog 1 sekund, så blev den lukket. Den dyreste italienske spiller nogensinde. Dyreste italienske spiller nogensinde. Så hurtigt kan lukkes. Ikke noget med at snakke om Magni i 100 år, vel? Newcastle Tonali. Sådan der. Newcastle, kom ud af ingenting, Beppe. Ikke? Ja, det er jo lækkert. Det er det. Men sådan er det. Fodbold det har solgt jælen for 100 år siden. Sådan er det bare. Det er det. Det er ulækkert. Man skal ikke tage fodbold så seriøst. Det er underholdning. Man skal ikke tage det så seriøst, fordi det er ulækkert, ikke? Det er det. Tonali igen. Det er det, ikke? Sunderland er enige med PSV. Det kan jeg ikke tage sig. Det er for lavt niveau. Ikke? Og så her er Chelsea's angriber. Der lavede vi også en video med for nylig. Så den var officiel, det var den, men her er den så officiel igen, ikke? Han completer medical test over weekenden, i løbet af weekenden, og de køber ham fra Villarreal, ikke? Han vil signe en very long kontrakt med Chelsea, ja. Det er jo det der, de er i gang med Chelsea, 5, 6, 7, 8 år, et eller andet. Er det endsom 8 år, eller meget, der er 7 år, ikke? Det er også lidt ulækkert med de lange kontrakter, det er lidt ulækkert. Det er lidt grimt, men sådan er det. Det er det nye. Fodbolden er lige til skraldespanden, ikke? Det er Chelsea's nye angriber. Men jeg forventer, at de også signer Osimhen. Tror jeg faktisk, de var. Tror jeg, de gør. Jeg tror, at signer Osimhen her senere i vinteren, tror jeg. Nu sætter de en masse, og så køber de Caicedo, og så tror jeg også, at Osimhen han signer. Det tror jeg. Men lad os se på det. De har mange penge altså nu for tiden. De har mange, fordi de har solgt rigtig mange, ikke? Så de skal nok støde, ikke? Nå. Hvad så med Sahar? Han skal jo også videre i livet. Han skal jo ikke bare være i Crystal Palace hele livet, ikke? Lazio har budt på Sahar, ikke? På free deal, okay. Er kontrakten løbet ud, okay? Hvad? Hvorfor er det ikke easy? Negotiation took place? Okay, han har mange tilbud, okay. Men jeg tror Lazio ramte. Gjorde de ikke det? Ramte de Champions League, Lazio? Gjorde de det? Jo, det gjorde de. De blev toer. På toer, Lazio. Det gjorde de. Ja, de blev toer. Og det er jo fordi Juve har fået minus 10 point. Juventus her. Toer, altså, ja, okay. Okay, så ja, Lazio, altså i Champions League med dem her. Ja, Lazio i Champions League. Så det er en mulighed for Sahar, men ja, der er også mange, der gerne vil have ham. Ja, skal han være i Crystal Palace hele livet, jo. Ikke, altså det... Han vil jo nok gerne op på det høje niveau, ikke? Så jeg synes, han bør skifte. Nu har han været i Sahar 100 år, ikke? Så det må vi se med Sahar. Okay, og så Tonali igen. Hvorfor har vi den igen, Romano? Det var det tredje gang, vi havde den, ikke? Og så er der den her Azpilicueta. Han vil gerne skifte fra Chelsea. Han har været i Chelsea i 100 år, ikke? En, der arbejder på Azpilicueta.
der var, han skulle være til Barca. Var det sidste år eller forrige år, han gerne ville til Barca? Men de havde ikke råd Barca eller et eller andet. Der ville han rigtig gerne til Barca. Ikke? Aspilicueta, han har både spillet centerforsvar, og han også spillet højre bak. Men jeg tror, jeg tror også, han er færdig på hvad hedder det, på landshold. Jeg tror ikke, han kommer tilbage. Vel, det gør han nok ikke. Så han er nok færdig, Aspilicueta. Men okay, det kan være, at han skal videre. Det er nok meget godt at få skibet ham af også, ikke? Og så har vi igen, prøv at se igen, hvor meget er her. Igen, Ned Jackson. Det er den samme igen, han tweeter den igen. Og igen hernede. Igen. Han tweeter den igen. Det bliver for meget, det gør det, ikke? Den her, det er jo også en, vi kender med Mendy. Han skifter til Ali. Ja, hvordan man siger det. Den ved vi også, ikke? Den kender vi også, så ja, men det er derfor, han har så mange følgere, Romano, også, fordi han tweeter de samme nyheder hele tiden, så hvis du misser det ene tweet, jamen, så tweeter han det så igen, for lige at være sikker på, at du forstår det, ikke? Det bliver lidt kedeligt nogle gange, det gør det, ikke? Og ja, så har vi den her, vi havde den også tidligere, med at Onana igen har været United, men Inter vil ikke sælge for mindre end 50 millioner, det kommer United ikke til at betale lige nu. Jeg forventer stadig ikke, at den der Mount går hjem. Det kan godt være, at den går hjem. Jeg forventer. Jeg skal se det, før jeg tror det. Jeg skal se en here we go. Jeg skal se Mount i United-trøjen, før jeg tror på det, fordi det er stadig United, ikke? Og det her, det er Tottenham's målmand, det ved vi godt. Og Mount igen, den har vi haft, ikke? Og Arsenal, de byder anden gang på Chamber. Det ved vi godt, ikke? Og ja, det er noget med, at Chelsea lige har købt Strasbourg. Har jeg læst om. Jeg har læst, at Chelsea har købt Strasbourg. Det var deres gruppe, der købte et eller andet. Og så vil de fyre ham til deres egen klub, som Strasbourg, altså Chelsea's klub nu åbenbart også. Og så kan de så fyre ham her for Fofana derhen. Det er angriberne, ikke? De har to Fofana i Chelsea, ikke? Ja. Ja, Beppe. Okay. Og så er Ali og Al-Nassr interesseret i Lobotka fra Napoli, ikke? Så ja, det er lidt kedeligt. Ja, vi vil være lidt trætte af det der Saudi-land. Det er vi vil være lidt trætte af, ikke? Og så er der et dialog her, som jo ejet af United, ikke? Amat dialog, som ejet United, som var på lån i Sunderland sidste sæson, hvor han gjorde det godt, det er det, vi har hørt i hvert fald. Men jeg tror ikke, han er god nok til at komme på det. Jeg tror, det er højkant, så det, han skal kæmpe imod, det er Anthony, ikke Anthony og Sancho. Det er det, han skal kæmpe imod, og det har han nok ikke niveau endnu. Vel. Så han vil gerne tilbage til Sunderland igen, og Sunderland er stadig championship, så det er måske lidt nederen at komme championship igen. Så skal man nok udlånes til noget lidt større, i stedet for at udlånes igen til Sunderland. Igen, jeg synes, at lån er ulækkert. Hvorfor skal United have lov til? Det er jo ikke en United-spiller, det her. Det er jo en Sunderland-spiller. Han spiller i Sunderland, han spiller ikke United. Og låne ud, det er simpelthen så lækkert. Jeg kan slet ikke komme over det. Lån, det findes kun, så de større klubber kan blive endnu bedre, og de kan tjene nogle flere penge. Så de kan eje endnu flere spillere. Det er virkelig ulækkert. Ej, det er forfærdeligt, ikke? Og så har vi den med Carvalho tidligere, det havde vi ikke. Så er ikke så meget nyt lige nu. Der var den der med Magen. Eller så er det meget recycling-nyheder, det er det. Men sådan er det, ikke? Sådan er det svære, ikke? Så er vi tilbage her i Låneland. Inter har lavet et lånebud til Lukaku, og Chelsea har sagt nej til det. Jeg tror gerne, de vil sælge Chelsea. Det der med at låne spillere ud, det er lort, ikke? Det er lort, ikke? Så ja. Chelsea har sagt nej til at låne Lukaku lige nu tilbage. Vi skal nok høre med Lukakus fremtid, ikke? Og ja, så er der et billede af, at Nkunku, han er ny Chelsea-spiller. Ja, men det ved vi jo godt, det har vi vidst i over et halvt år, så det er ikke så spændende, vel? Juventus and Goals er withdrawal from the... What? Okay. Så Juventus, de forhandler om at trække sig fra Conference League. Voluntary, det betyder jo frivilligt. Gør det der? Jo, det er det. Voluntary work, det må det være. Så Juventus trækker sig frivilligt fra Conference League. Hvad? De gider ikke spille Conference League eller hvad? Fordi de er utilfredse med, at de har fået fratrukket på nogle point eller hvad? Er det det? De er utilfredse med, at de har fået fratrukket på nogle point.
Er det det? Det må det jo så være, ikke? Vi havde den jo lige før, jo. Ja. Jamen, det er helt væk, jo. Det er jo helt godnat, jo. Så ja, de vil ikke... De har ikke lyst til at spille Conference League. Det er for lavt niveau for Juventus. Skal vi lige komme sammen med det her? Hvad siger den? Ja. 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 Ja, det virker helt væk, det der. Det virker helt væk. Men altså, det er det, som jeg siger. Fodbold, mine damer og herrer, det er god underholdning, og det er der selvfølgelig, for spillerne tjener mange penge og så videre, men fodbold, det er altså, det er i skraldespanden. Nå. Så de er kvalget til, de kvalget til, til Conference League, men de har ikke lyst til at spille. Og så er den her nede, ikke? UEFA har bandet Osasuna fra Conference League, fordi at, de har for meget matchfixing. Der foregår matchfixing i alle ligaer. Især med Manchester City, ikke? Liverpool for eksempel, ikke? Der er matchfixing alle steder. Der er så mange penge i det. Så selvfølgelig er der matchfixing i Spanien. Selvfølgelig er det der i alle ligaer, også i Superligaen. Hvis man ikke tror det, så er man naiv. Der er også dope. Altså alle fodboldspillere er dopet også. Altså alle. Sådan er det bare. Man tager, hvad man kan få. Det ved man tager, hvad man kan få, ikke? Som sagt, Brian Laudrup har jo fortalt, at i gamle dage, da de spillede fodbold, Brian Laudrup, at de tog rigtig mange gigpiller for ligesom at... Så det gør mindre ondt med deres skader og så videre. Man tager jo, hvad man kan få, jo ikke? Alle er jo pisse hammeren dope, og sådan er det også i cykling, jo. Vingård er gigadope. Sådan er det bare. Det er en del af det, hvis du skal være på toppen i fodbold, så er du gigadope. Sådan er det. Og hvis man tror anderledes, de er dope i alle sportskring. I lille sport, der er du dope. Det skal du være, så kan du ikke vinde. Ja, altså, fordi hvis du er dope i fodbold, så kan du løbe mere. Hvis du kan løbe mere, så er der større chance, for du kan vinde kampen. Altså, du har været, ikke? Rusland. Da Rusland havde VM på hjemmebane i 2018, der kunne du se, at Rusland de kom jo i kvartfinalen. De vandt over Spanien på straffe, ikke? Og Rusland var, jeg tror, Rusland var det hold, der løb mest under VM. De russiske spillere, de sniffede et eller andet ammoniak, et eller andet før i kampene, sådan så de, kunne løbe mere, ikke? Det var et eller andet med det. Fodbold er monsterdope. Vi snakker aldrig om det, men de er monsterdope i fodbold. Monster. Sådan er det bare. Det skal man bare acceptere. Det skal man bare forstå. Hvis man ikke tror det, så lever man i en drømmeverden, ikke? Det gør man, ikke? Osasuna bandet. Og så vil de gerne have, at United skal give... Det kan vi godt lige snakke om her hurtigt. De vil gerne have, at Garnacho skal have Uniteds nummer 7. Nummer 7 er det jo det største nummer i United, ikke? Med Ronaldo, Beckham, George Best, Cantona og så videre, som har haft det nummer, ikke? Og der vil jeg sige nej. Det skal Garnacho ikke have. Vi har ikke set noget fra Garnacho, men vi har set en lille smule scoret. Han lavede god assist til Rashford, assisten mod Manchester City. Ja, i år det rigtige, hvor de vandt det rigtige. Så scorer han en late winner mod Fulham og så videre, så videre. Han har lavet lidt. Så scorer han kontramål her i, var det den sidste kamp? Mod Wolverhampton og så videre. Altså, hvis han skal have nummer 7, så skal han den her sæson, så skal han starte inden nærmest hver kamp, og så skal han brænde den af. Så skal han fyre den af, Garnacho. Hvis han skal have nummer 7, det er alt for tidligt for ham, at han skal have nummer 7. Alt for tidligt. Du kan sige, nu har Vinicius også lige først fået nummer 7 nu. Der har været efter, han har præsteret godt i en 2-3 år på et rigtig højt niveau. Hvis du kan få Garnacho til at præstere på et så højt niveau, så kan han godt få nummer 7, men det er alt for tidligt. Alt for tidligt med Garnacho. Skal vi se ham. Det er alt for tidligt. Det synes jeg ikke, der er nogen grund til her. Det er alt for tidligt. Det er for stor pres. Det er der ingen grund. Det er meget kamp at spille for United. 21 kampe i ligaen. 3 mål. Ja. Ja, det er ingen grund til. Ingen grund. Ingen grund til. Han bliver 19 her. Og med en uges tid bliver han 19. Ja, det er der ingen grund til. Hvis han fyrer den af i denne sæson, så kan han få nummer 7. Ellers, så må han lige slappe af, ikke? Og så er der det her med Mbappe, den skal vi lige runde her. Den er meget interessant, den her sådan set ikke lige, det havde glemt det her med Mbappe, ikke? Mbappe vil kun forlade PSG, hvis de giver ham 150 millioner euro, som de har det lovede ham i kontrakten, ikke? Det er hans loyalty bonus, fordi han bliver i klubben, så har han så fået sådan en ind, du ved, ikke? Det var også en af de grunde til, at han blev sidste år, fordi der var så meget vanvittigt i kontrakten. De gav ham whatever han ville have, plus moms, plus indflydelse i klubben, plus dit og plus dat. Det var derfor, han blev i PSG sidste år, ikke?
Og ja, hvis de ikke giver ham det, hvis de ikke giver ham det, så vil han fuldføre sin kontrakt, og så vil han tage en pre-agreement med Real Madrid i januar. Den 1. januar. Det var også derfor, han var ude og snakke. Det var også derfor, han var ude og sige, at jeg bliver i PSG. Det gør jeg. Jeg bliver bare PSG. Det gør jeg. Han skal have sine penge her. Det skal han, ikke? Så hvis han kan få de der penge der, så for ham, han er jo ligeglad med, om PSG tjener nogle penge på at sælge ham. Det er han ligeglad med. Alle tjener kun på sig selv. PSG tjener kun på sig selv. Mbappe tjener kun på sig selv. Sådan er det. Ikke? Der er jo ikke noget for at få de andre jo. Sådan er det. De er der jo. Mbappe er jo PSG på grund af pengene. Det er jo den eneste grund til, at han er der jo. Altså, ikke? Det er han, ikke? Og så kan han jo få, hvis han er kontraktfri med Real Madrid næste år, så kan han få en kæmpe sign-on bonus. Og den bliver nok, den bliver jo så mindre, den sign-on bonus, som han får med Real Madrid næste år, hvis de skal ud og bruge for 200 millioner. Så kan han godt få, han kan nok stadig godt få en sign-on bonus. Ikke, men så er det nok ikke 100 millioner, eller hvor meget det er. Så kan det være den 30, eller 20, eller hvad fanden ved jeg, fordi de ikke har råd til at give ham så meget. Vel? Så ja, PSG, Mbappé-sagen er ikke over endnu, og der er ikke noget, der er tæt på. Der står ikke noget med, de er tæt på, og så videre. Vel, den kommer til, og det kan også godt være, at den her Mbappé, han ikke skiftede sommer. Det kan sagtens være. Og vi så får igen en psykopatisk saga næste sommer igen. Det kan godt være. Alt kan ske med Mbappé. Det er PSG og Mbappé. Det er hjerneblødning på hjerneblødning på hjerneblødning, ikke? Det er det, ikke? Benitez tilbage, det ved vi godt, ikke? Brighton fører racer til at sejre Tyler Adams fra Leeds, som også spiller på det amerikanske landshold, hvis nok, hvis jeg husker rigtigt, ikke? Ja, og så det kan vi godt lige, vi kan godt lige snakke om den her. FIFA World Cup. FIFA Club World Cup. Og det er jo på papir ikke en dårlig idé. Det er jo på papir en fin idé. Sådan som det fungerer lige nu. Sådan som det fungerer lige nu, det er, at Champions League-vinderne deltager i en eller anden turnering, mens at en lorteturnering, mens at sæsonen er i gang. På papir, der er det jo ikke dårligt, det her. Vel, altså, Champions League burde jo være for hele verden. Det burde det jo være. Champions League burde jo ikke kun være Europa, det burde jo være for hele verden. Det burde det jo. Ikke? Hvis vi kunne få, hvad vi gerne vil have. For eksempel når du har en tennisturnering, ikke? Så er de bedste tennisspillere fra hele verden. Når du har en golfturnering, så er der også de bedste golfspillere fra hele verden. Ikke? Det er der jo. Men det er det ikke i fodbold, fordi de koncentrerer de bedste spillere, de er i Europa. Det er jo trist, hvis man både Brasilien eller Argentina eller Kina eller whatever, så er det jo trist. Ikke? Så det her burde jo, altså replace Champions League, det burde det jo. Ikke? Fordi jeg ved ikke rigtig, hvad de skal gøre med det her. Det virker lidt kogt, hvem kvaler og så videre. Dit og dat og dut. Du ved ikke, hvem kvaler og hvordan fungerer det. Ikke? Fordi det er lidt en latterlig turnering lige nu. Club World Cup, det er lidt ulækkert. Men det her, det burde være Champions League. Hele verden. Ikke? Jeg ved så ikke, hvordan de skal fungere. Jeg ved så ikke, hvordan det fungerer med, hey, så skal man til Afrika og spille, så skal man rejse til Kina og så videre. Så man rejse til USA og tidsforskel og så videre. Det er lidt kop, men lige nu har det ikke nogen værdi. Det har det ikke. Det kan være, det får det i fremtiden. Der står om 2 år, ikke? Og der er 32 hold med. Det må vi se den tid, der er glæde. Men lige nu, der giver jeg ikke en fuck for det. Ikke en fuck, vel? Ikke en fuck. Lige nu, der er det fuldstændig lort, og der er ikke rigtig nogen, der giver for at få det, vel? Og her, Ornstein er også ude med den, at Uniteds tredje bud. Vi ved ikke, om de siger ja til den, men det må vi se på, ikke? Lige nu står der her, at Manchester City er favorit til at signe Declan Rice. Det skal vi nok tage stille og roligt. Det skal vi nok ikke tage så seriøst, vel? Og hernede, Al-Hilal, de vil gøre hvad som helst for at signe Bernardo Silva, ikke? Kæmpe, kæmpe løn, ikke? Han har ikke besluttet sig endnu. Men så siger det, at vi selvfølgelig gerne forlænge. PSG vil også gerne connecte. Det er klart, det ved vi godt. Og Barca har ikke råd, vel? Barca har ikke råd. Og så er der ikke rigtig mere hernede. Det er der ikke rigtigt. Det er bare noget af det samme, tror vi har haft det hernede det meste, ikke? Så ja, lad os se, hvad der sker, Beppe. Ikke? Det er meget de samme nyheder her, men sådan er det bare. Der er ikke så meget at gøre. Vel? Så det er sådan set udmærket, at vi ikke fik lavet en video tidligere i dag, fordi der var ikke rigtig så meget at snakke om, vel? Og hvad der skete siden sidst, da han har fyret noget ind her, ikke? Real Madrid og Shakhtar Donetsk,
For Brasiliens højre bak. Han hedder så Vinicius Tobias. Og han skal låne. Han skal lånes ud til til Shakhtar, tror jeg det er. Det tror jeg, han skal. Det tror jeg. Stays. Jeg kan ikke rigtig forstå, om han skal lånes eller ej. Vel? Til Real Madrid. Okay. Det kan også godt være, at han bliver lånt i Shakhtar. Aner jeg det ikke. Skal vi se ham her? Hvad hedder han? Vinicius Tobias. Skal vi se her. Hvis vi tager ham op her. Okay. Okay, han er ejet af Shakhtar, så er han på lån i Real Madrid. Han er 19 år gammel. Okay. Fint nok. Så han skal fortsætte med at være på lån i Real Madrid. Ikke? Og Inter, vi tager den just ind her. Ikke? Inter, de er i kontakt med Al-Nassr omkring Brozovic. Han vil gerne join. Han vil gerne join Saudi-land. Brozovic også, ikke? Så ja. Ja, lad os stoppe videoen her, baby, før det bliver for deprimerende med alt det Saudi-land, ikke? Lad os se, hvad der sker, ikke? Lad os se, om mammen bliver lukket. Jeg tror personligt ikke på det. Det kan være, at jeg er helt gal på den. Det åbner jeg gerne for. Det kan være, at jeg er helt gal på den. Lad os se, hvad der sker senere med mammen. Vi laver en video i dag senere. Hvis der kommer en bombe, så laver vi en video senere i dag. 100%. Hvis der ikke kommer en bombe, så venter vi til i morgen. Mine damer og herrer, transfervinduet er først lige startet. Der er stadig over 2 måneder tilbage i transfervinduet. Og vi er her hele vejen. Ses, baby. Hej.